kører bare. Okay, kan man så sige hej Henrik, det her det er Frederik. Okay, vi skal prøve at bevise, at ud fra to felter på et koordinatsystem, hvilket kunne være meget simpelt bare her og her, der har en streg, så skal vi kunne finde ud af både A, altså handlingen, og så også skæringspunktet B. Vi bruger... Goddag. Det fik vi besøg. Nå, okay. Vi bruger metoden, hvorpå vi finder begge to på én gang. Så vi har, at vi ved, at y er lige med a gange x plus b. Det er det, vi ved allerede startet. Det vi så også ved, det er, at de her to punkter, de har hver sit y og x, altså y1, x1 og x2, nej y2 og x2. Så vi ved allerede nu, at y1 er lige med a x1 plus b. Det samme er y2 er lige med ax2 plus b. Så er det, at vi bruger den form, vi har lært på, at vi kan finde b til at starte med. Altså at vi får de to ligninger til at give det samme. Det gør vi ved, at vi fjerner a gange x1 og a gange x2 fra den ene side og flytter over til y'et. Så får vi de her ligninger. Så får vi, nu prøver jeg lige at gøre sådan, jeg ikke står her. Så får vi, at der står y1, og det er fordi, der står usynligt, så står der egentlig plus ax i anden, ax2. Så det vi gør, det er, at vi sætter et minus, fordi vi trækker det frem på hver sin side. Og siger ax1, og sammen gør vi y2 minus ax2 er lige med b. Nu er begge linjer det samme som b. Hej muligt. Hvilket gør, at vi allerede nu faktisk ved, at ligningen for b, de er lige her. Det vil sige, det er allerede skæringspunktet, vi har fundet. Det vi så gør nu, det er, at vi gerne vil finde a, hvilket så gør, at vi har, ved at have lavet den her, så kan vi tage b ud af ligningen. Så vi har en ligning nu, der hedder y. Vi kan også se, at vi tager y2 minus ax2 er lige med y1 minus ax1. Det går godt. Jeg skal huske det op. Nå, ja, okay. Vi har de her to ligninger. Det vi skal gøre nu, det er, at vi vil få alle ax'erne på den ene side, og alle y'erne på den anden side. Igen, så tager vi, og vi vil gerne flytte, hvad skal vi flytte over? Vi flytter det her ax2 over på den her side, og så flytter vi y1 derover. Så giver den bedste mening i forhold til plus og minus. Så det vil sige, at vi har y2 her. Så vil vi gerne flytte y1 derover, og da der står plus y1 her, så vil vi gerne lave det til, så bliver det til minus y1 derovre. Altså minus y1 er lige med. Da der så faktisk står minus ax2 her, så laver vi det til plus, når den kommer over på den anden side. Så der kommer til at stå ax2 minus ax1. Nu har vi allerede delt godt op. Nu skal vi faktisk bare have de to a'er væk, fordi vi kan faktisk skille dem fra hinanden, så det kommer til 1a. Så vi har igen y2 minus y1. De er lidt konstante lige nu. Så har vi, at vi gerne vil fjerne det ene af. Og da vi ved, at hvis man sætter parentes rundt om og gange a'et ind i, så giver det faktisk samme princip, så vi kan sætte a, og så parentes x2 minus x1. Fordi a gange x2 giver ax2, og a gange minus x1 giver minus ax1. Og for at vi så kan få a nu til at stå alene, så bliver vi nødt til at dividere det her over med det her. Så der kommer til at stå a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, hvilket gør, at jeg faktisk lige har bevist, at den er lige, den egentlig er sat i forhold til fra to punkter, så kan vi finde a og b. Godt at se det her. Har vi lige forskriften for en lignende funktion her. Sagen er stor. Og så har vi lige et koordinatsystem, hvor man kan se funktionen her. Og det jeg vil bevise, det er, jeg vil finde, at a og b er x og y. Ud fra to punkter, som er her. Og det første, man gør, det er
y1 her. Yes, så vil jeg have, fjernet b, og så siger jeg y1 her minus ax1 er lige med b, som man kan se derovre. Så y2 er lige med, nej, det er forkert. y2 minus ax2 lige med b. Ja. Så vil jeg have trukket, så b, så er det ikke b. Så kan jeg lige vise jer, at det er y1 minus ax1 er lige med y2 minus ax2. Og det er det, vi kan se her, at y1 minus ax1, det giver b, og y2 minus ax2, det giver også b. Så det vil sige, at y1 minus ax1, det må være det samme som y2 minus ax2. Nu vil jeg til at have, samlet det hele på et sted. Jeg vil skrive det her ud, tror jeg. Nej, jeg skal det her. For lige så for at få, hvad gør jeg egentlig lige nu? AX'en skal op på den ene side, Y'en skal op på den anden side. Det er rigtigt. Så bliver jeg nødt til at få ganget A ind. Så vi siger A, parentes, S, X2, XZ, og det er det samme som Y2 minus og så skal jeg, for at få det til at stå alene, så skal jeg dividere x og y, så det kommer til at hedde a lige med y2 minus y1, y x2 minus x1. Hvad er det?